Kongehuset og folkeskolen. Kongehuset kontra velfærd. Vores problemformulering lyder: hvor mange penge bliver brugt til kongehuset i forhold til folkeskoler, og hvor mange, eller hvordan, er forholdene i andre lande? Staten giver 96,8 millioner kroner årligt til kongehuset. Dette dækker for eksempel personaleafgifter, renovering af slotte og de kongeliges personlige behov. Dronningen personligt får 72,1 millioner årligt af dette beløb. Folkeskoler i Danmark får derimod ca. 29.000 millioner årligt. Der er i alt 1.318 folkeskoler i 2012. Dette svarer til, at hver folkeskole får ca. 22,2 millioner. Samtidig er det tankevækkende, at kongehuset får mere end 3 gange så mange penge end en hel folkeskole. Disse to udgifter er svære at sammenligne, men man kan dog godt uddrage, at vi lukker mindst 3 folkeskoler hvert år, hvis kongehuset bliver afskaffet. Så kan man så spørge sig selv, om kongehuset ikke også har en vigtig funktion. Kongehuset repræsenterer Danmark over hele verden og er med til at skabe god opmærksomhed og aftaler til Danmark. Dog bliver de penge, som staten giver, ikke kun brugt på dette. Vi har undersøgt, hvor mange penge kongehuset bruger årligt, og hvor mange penge, der bliver brugt af staten på folkeskoler årligt. Og vi kan se, at der bliver brugt mange flere penge på folkeskolen. Ifølge vores beregninger får hver folkeskole 22 millioner årligt. Men man kan så undersøge, hvad hver elev får, men vi kan ikke regne ud, hvor mange elever der egentlig er. Ud fra denne graf kan vi se, at Danmark er en af dem, der bruger flest af sine procenter af bruttonationalprodukt, som er herude, enheden, i forhold til alle andre lande, hvor Irland er en af dem, der bruger næsten lige så meget. Men Danmark er helt sikkert det land, der bruger flest penge på uddannelse og folkeskole.